Shit. Vanskelige mechanics. Meget in-time på ham. Åh oh, nej. Ja. Acquiring targets. Calculating optimal firepower. Jeg kan altså sige, at den blev ikke interrupted af en eller anden underlig årsag. Det kan den ikke, Umba. Okay. Ja, jeg kan godt se, at jeg trækker lidt meget akro. Ja, sådan er det jo. To need to paint companions. Ah, min så er sådan rimelig nok givet igen nu. Ah, okay. Så er halvdelen af companion er udgået, så er det ikke optimalt. Ah, den er bad. Intra will make me a daft for this. Spear strikes. Oh.
to make this too easy, will you? Okay. You came all this way just to die. How pathetic. Ja, det gør faktisk en lille nalder. Dark side. Ja. Jeg tror ikke, du kan gerne ville lave noget af en lille page. It is impossible. I had a destiny. Ja, det var så hans skæbne, åbenbart. My honor will be satisfied. Lad os bare trække adsene med måske så. Jeg har stadigvæk lige nogle ads, der står her og kigger. Execute on my mark. Og se om vi kan nå det. Ja, det kunne godt have betalt mig. Ja, man kan ikke lide på, om han er bug på den måde, tror jeg. Nu er han enraged lige præcis. Ja, lad os nu håbe, du får ads nu ned. Ja, det er så det næste. Tada! Ja, jeg er ikke super elegant, men det tror jeg heller ikke er så let i den her kamp.